Hvis man kigger på dansk økonomi i sådan et lidt bredere perspektiv, så har vi hørt økonomerne de sidste mange år tale om, at nu skulle forbruget trække den danske økonomi i gang. Men hvis vi starter med, at vi lægger 30 milliarder i 2015 i udlandet via e-handel, ja, så mangler de penge i dansk økonomi. Det kommer ikke Danmark nævneværdigt til gode. Så man kan sige, at det her det er afgørende vigtigt. Det her det rammer hele detailhandlen, rammer e-handlen, og det rammer i øvrigt dansk vækst generelt, også med arbejdspladser. Så jo mere vi handler i udlandet, jo færre penge er der i dansk økonomi. Derfor, vi kan ikke fjerne internettet, vi må gøre det den modsatte vej. Vi skal have de udenlandske kunder til at købe i Danmark. Hvad er FDH's vurdering af de udenlandske forbrugeres forbrug i Danmark? Det er meget, meget lille. Faktisk så er det sådan, at danskerne køber 5-6 gange hver gang en forbruger i udlandet køber en dansk netbutik. Så vi har altså et underskud på omkring 25 milliarder på udlandshandlen. Jamen, det betyder jo, at vi kan mærke det på hele detailhandlen. Vi kan i særdeleshed også mærke det i e-handlen. Det er penge, som vi hellere ville have haft i danske kasser, men vi må desværre sige, at danskernes forbrug, der ligger vi rigtig mange milliarder i udlandet hvert år. Jamen, danske forbrugere er jo simpelthen vant til at handle i udlandet. Vi har også været i gang i rigtig mange år. Vi er vant til at tale andre sprog. Og endelig er det sådan, der er også billigere priser, og der er større udvalg i udlandet. Af den grund, så vil vi jo desværre opleve, at danskerne er mere tilbøjelige til at handle i udlandet end den anden vej. Hvad er det for nogle ting, der gør, at de udenlandske, altså at danske virksomheder, e-virksomheder ikke får fat i udenlandske forbrugere? Fordi at de udenlandske interessante markeder, Tyskland, England og andre store markeder, er kendetegnet ved, at de har et veludviklet e-handelsmarked. De har alle de varer, som deres egne forbrugere gerne vil, og de er nødvendigvis ikke særlig gode til sprog. Så hvis man sidder som en af de 81 millioner tyskere og kigger på Danmark, så man siger, gud ved, hvad de har, som jeg ikke også kan få i Tyskland. Så derfor har vi svært ved at trænge igennem, også fordi vi er ikke tyske. Man kender sine egne, og der er tyskerne mere tilbøjelige til at købe hos sig selv. Hvad skal de danske e-virksomheder gøre for ligesom at få fat på det her marked? Jamen, de skal koncentrere sig om det, de er gode til. De skal ramme de nicher, de kan noget virkelig godt i, og det har vi mange eksempler på herhjemme. Og på den måde, en god nichevirksomhed kan også ramme en niche i udenlandsk marked. Og endelig så skal man også finde nogen, som er gode at arbejde sammen med. Man kan jo for eksempel prøve at starte på det tyske marked ved at sælge via Amazon.de. Det er en af måderne at gøre det på. Men ellers find en marker, som er god at arbejde sammen med i udlandet, og på den måde skabe eksporten.